Hej og velkommen til den her video i dag, der skal vi spille Fortnite. Og husk at like og subscribe, og husk det er kun 18% af jer, der faktisk ser mine videoer, så jeg skal subscribe. Og ja, jeg skal lave en 100 så special. Så ja. Men jeg ved bare ikke, hvad det skal være. For hvis jeg jo lavede sådan mega vildt, sådan et eller andet vildt, og så kunne I ikke lide det. Det vil ikke være ikke særlig godt. Så jeg skal jo lave noget, I gider at se. Så jeg venter indtil I har fundet på en idé. Og så har jeg også fundet en kommentar med. Der er en, der gerne vil have, at jeg spiller Ark. Og jeg har faktisk aldrig prøvet at spille Ark før. Jeg har hørt lidt om det. Men det kunne det godt være. Jeg ved bare ikke lige, hvor man finder det henne. Fordi... Okay. Hvad? 10 HP. 10 HP. Det er sindssygt. Sygt nok, han havde 10 HP. Nå. Et game mere. Så ja. Men husk at subscribe og husk at like. Og jeg vil altså også lige sige til jer, det er altså ikke de det er altså meget få, at jeg der ser min video, og så faktisk har subscribet. Så hvis du er en af de 82%, som ikke har subscribet, så må du meget gerne subscribe. Så ja, next game. Og de næste 10 dage... Måske 9. Så kommer jeg altså ikke til at uploade lige så mange, som jeg plejer. Fordi vi skal altså på ferie. Og der kommer der altså ikke lige så mange videoer ud. Så det vil sige, at jeg skal lave virkelig mange videoer. Vi skal altså det ud om 3 dage. Så det kan jeg altså ikke nu. Så der kommer måske 1 eller 2 videoer ud på de dage. Det er nok det, der kommer ud. Sådan i gennemsnit. 1 til 2. Jeg lænder op i hovedet på den. Jeg tager lige det her. Shit, mand. Der. Nå. Du kører det for folk. Jeg kan ikke finde ud af dem. Jeg fatter ikke de her. Jeg vil være oppe på den her bane her. Men det er faktisk meningen, man skal køre. Jeg tror, det er rigtig svært at komme herop på. Men... Så ja. Det er meget mærkeligt det her. Den er jeg dårlig til. Og hvis I kan høre noget ASMR eller... Et eller andet, så er det altså fordi, jeg sidder med et stykke kage foran mig. Og jeg lige kan spise det der. Så ja. Hvis I lige hører et eller andet, Hov, hvad er det lige?
En midkir i stedet for den her skæbning. Her er der en af de her, og den skal være der. Og hvis I ikke har set på min kanal i et stykke tid, så ved jeg så. Hvis I har set på min kanal i det sidste stykke tid, så ved jeg så. Grunden til, at jeg ikke har lavet sådan en special, det var altså, fordi jeg ramte faktisk 100 i går. Og jeg har ikke nået det. I går, der vågnede jeg op med 91 subscribers. Ja, wow. Og så bagefter, sådan nogle timer efter, så havde jeg 113 subscribers. Og det er altså derfor. Og det var altså min slope-video, der har omkring 1000 visninger nu. Det er altså derfor. Det er den, der har gjort, der har så mange. Der er en masse af de her svampe her, som jeg skal spise. Så ja. Og det skal jeg ikke sige, fordi det har jeg fået. Ja, man kan ikke kalde. Jeg har fået noget hate, fordi jeg siger, så ja, det gider de ikke at høre på. Så det skal jeg prøve at stoppe med. Så. Ja, du har ædret med nemt kilde det der. Det var sygt nemt. Jeg vil jo gerne have alle mine ting. Men der er en. Der er noget, jeg skal slippe for. Jeg tænker ikke, jeg kommer til at bruge den her. Så vil jeg hellere have den der. Men jeg vil jo på samme. Og jeg har 15 af dem her. Det er jo meget godt faktisk. Det vil jeg hellere miste dem her. Og så den der. Ej, det tager jeg ikke. Så ja. Og det skal jeg ikke sige. Eller så kommer jeg efter mig. Og det vil jeg ikke have. Jeg skulle lige til at skyde. Den her, den skal lige opløses. Fordi, hvad kan jeg købe den her? Nå, jeg kan købe nogle skud og sådan noget. Jeg skal lige have lidt her. Men hvad laver jeg? Nå. Men jeg håber virkelig, I nyder den her video. Husk at like og subscribe. Og der kommer mange flere videoer i fremtiden. Så det skal man også lige vide.
Jeg kørte lige et vildsvin over. Jeg ved ikke, hvor nogle mennesker de er lige nu. Der er 31 tilbage. Og der er en af de der ting deroppe. Og jeg tror, ja, de er ikke blevet brugt, de her. Dem har man ikke taget endnu. Mærkeligt, hvorfor er der ikke nogen, der har taget de her ting her? Altså den her. Måske bare fordi den ikke var vokset ud der. Det kan jo godt være. Ja, den ikke var vokset der. Der. Tre bigs, så vil jeg hellere have tre bigs. Da. Det sidder egentlig godt. Ja, og hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det altså vores hund, eller noget som helst. Hvad sker der egentlig, hvis jeg kører ind i den her? Går den så i stykker? Nej, den kan ikke gå i stykker. Tænker ikke, jeg skal have bil mere. Er der noget der? Nej. Var der noget 100% ikke? Jeg reloader lige alt. Der, og der er ikke noget der. Nu er alt reloadet. Så ja. Og hvis I kan høre noget støj i baggrunden, så... Nej! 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 Nej. Nå, husk at like og subscribe. Der kommer meget mere Fortnite ud i fremtiden. Og I kan skrive hvilken som helst spil. Og skriv også lige, hvad jeg skal lave til min 100 sub special. Husk, det er kun 18% af jer, der faktisk ser mine videoer. Så jeg skal subscribe. Og hej hej.